Så jeg tænkte lige, at jeg vil lave et haul for sådan, det jeg sådan har købt for sådan nogle dage siden. Yes. Hvis vi lægger det frem. Så hvis vi starter med den første ting, så det er sådan et her. Det er sådan et, du har på brystet. Åbner den, så taler jeg så meget. Sådan her. Skal vi se, hvordan fint åbner man den her. How are you open this? Okay, så er der bare sådan en lim her, eller hvad? Yes. Okay, jeg kunne ikke have gjort det bedre. Okay, måske kunne jeg godt. Ja. Den ting er meget god i. I don't know about that. Det kommer sådan en her. Den kommer med sådan en der. Som man har, skal jeg sige mig om, som man har på selve kameraet. Skal jeg se, hvordan det virker. Og så er der sådan en her ting med. Så det er så sådan. Så jeg tænkte, at jeg vil åbne den. Så hvad, de der kommer op. Så sådan en her. Så det er sådan en her. Jeg tænker lige, at jeg vil pakke den helt ud, fordi det ja. Kameraet kommer fra den der side. Jeg vil sådan til at se klik på den der. Så det var den ene ting. Den anden ting, det er sådan her. I know you already know what it is. Eller nogen gør. Satisfying. Med sådan her. Hold da. Her boks. Der er det der med til. Sådan nogle der med til. Jeg tænker lige, vi sætter den tilbage igen, fordi at. Yes. Se, så kommer der sådan en her. Not gonna need that anymore. Og så er der sådan et her. Der er sådan et, man kan rive af. Ej, for jeg elsker den der lyd. Der kommer jeg på sådan noget, man. Yes. Der. Og der. Klik lige der, det. Lægger vi det her. Now to. Og vi skal ikke lige tage os af mit hår, fordi jeg har sgu ikke lige magtet at ræde den. Men jeg skifter lige hurtigt vinkel, så det er bedre at se det her. Og det skal lige siges, I kommer ikke til at kunne se sådan mit ansigt, men I kommer til at se, at jeg sådan åbner den her. Så det tænker jeg ellers bare, at vi lige hopper ud i. Fordi ja, så det kan godt være, at der er sådan nogle ting, I sådan får ASMR af, for eksempel det her.
Så vil jeg ud. Ej, det er flot. Lidt her med, hvordan du sådan sætter kameraet. Så er der sådan et hukommelseskort. Et eller andet. En klistermærke, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvad det skal bruges til. Og sådan alle mulige forskellige ting og sager. Men det kigger jeg lige på bagefter. Men det her, der skal i hvert fald ind lige, altså. Det skal ikke lige filme lige der. Den første ting, jeg trækker op, det er sådan et her. Sådan et, hvor du holder den. Like, og det er sådan virkelig sådan soft. Så den tænker jeg sgu ikke lige. Der er lige sådan her noget til. I den venter vi så lige med. Så er der sådan en her med. Nogle batterier, tror jeg. I think. What is this? I'm curious. Ah! Det er sådan nogle, du kan klistre fast på din cykelhjelm. Very cool. Og så har vi lige en der. En oplader. Og glæder mig til det så meget. Og det kameraet der. Nu kommer vi til ASMR. Så jeg tænker lige, vi laver 1 minut stillhed. So pretty. So pretty. Okay, jeg kommer tilbage, når jeg sådan like har sådan sat det op, og så nu har jeg ligesom sådan fået indstillet noget. Yes. Så er der sådan alle mulige indstillinger og sådan noget. Så maybe new videos coming up soon. Og den her kommer helt sikkert til at være min favorite. Men jeg har så ikke fundet ud af, hvad fuck det er der for nogle klistermærker. I don't know, man.